Så er der Fyn Cup 2013. Vi ligger ude i startfeltet, og klokken den er 12:45, 12:47. Og det bliver en forholdsvis stille sejlads, kan vi regne ud. Det er så vores nærmeste konkurrent. De er lidt hurtigere end de er, men det må de jo leve med. De har jo hjælpemotor på. Ja, ja. Så er starten gået, og vi er 22 minutter inde i Fyn Cup 2013. Så nu skal han sgu da op i himlen der. Det er så set forfra med sprint. Nu er der så kommet noget vind igen, fordi jeg stod opkast, ikke? Så... Men det er ganske fantastisk. Helt havblik. Og at det sejler rent faktisk. Er det 5 knop? 6-2. 6-2 på havblik. Meget godt gået. Så er solen ved at stå op, og det er en fantastisk morgen. Jeg har lige set en sæl svømme forbi bag om båden, sådan 100 meter ude. Så. Det er en rigtig dejlig morgenfart, men det er ikke helt super. 4 knop. Nej. Det har været lidt hårdt det der, det kan du godt se. Men det er jo ret meget afslappende.